Hvis I kan se det, så er mine øjenbryn rigtig flotte. Hej alle sammen, så er jeg tilbage i studiet igen. I dag der har vi Cassandra Gold med fra Paradise Hotel sæson 10. Hej Cassandra. Hej Karin. Vi er rigtig glade for at have med her i studiet i dag. Jeg er også rigtig glad for, at jeg måtte komme her i dag. Vi har fået en masse seerspørgsmål, så vi håber, at du rigtig gerne vil svare på. Jeg vil rigtig gerne svare på seernes spørgsmål her i dag. Lad os bare komme i gang. Cassandra, der er rigtig mange seere, som der har spurgt, hvorfor at man egentlig melder sig til Paradise Hotel. Hvorfor meldte du dig egentlig til Paradise Hotel? Altså, jeg vil bare rigtig gerne have en rigtig fed oplevelse, og så vil jeg også gerne udfordre mig selv sådan lidt, og væk fra det hårde liv her i Danmark, og bare væk og feste og party og sådan noget, og hvem vil ikke gerne have en fed ferie og chancen for at vinde 500.000 kroner? Altså, sådan tror jeg det i hvert fald de fleste tænker. Har der været nogle konsekvenser for dig sådan efterfølgende, efter du kom hjem til Paradise Hotel? Altså, jeg har ikke rigtig haft nogle konsekvenser ved, at jeg meldte mig til Paradise Hotel. Men en af mine venner, jeg kalder ham for Danny, han har haft nogle konsekvenser på den måde, at han har fået rigtig meget hate, og han har faktisk også blevet slået ned af nogen. Men det er fordi, at jeg synes egentlig, at han er en rigtig flink fyr, og det tror jeg også selv, han synes, han er. Og alle andre i hans omgangskreds. Men dem på tv har bare sådan vist ham lidt forkert, eller udstillet ham lidt forkert, hvis man kan sige på den måde. Hvad med job og sådan noget? Har det været svært for dig at finde et job? Altså, nu har jeg ikke sådan rigtig søgt job, efter jeg er kommet hjem eller sådan noget, men jeg har søgt ind til sådan et studie, og det har altså overhovedet ikke været noget problem for mig, fordi at de har bare taget rigtig godt imod mig, og bare sådan lød som om, at jeg ikke har været med i Paradise, og de har bare sådan taget godt imod mig, som den jeg er, i stedet for alt det der fis og sådan noget. Men min kæreste, han har lige fået et job, og det var overhovedet ikke noget problem med, at han har været med i Paradise Hotel eller noget. Det var bare, der var overhovedet ikke noget problem i det. Der var rigtig mange fordomme med, at folk de melder sig til Paradise Hotel. Altså sådan noget med, at de bare melder sig til, bare for at få opmærksomhed og blive kendt. Er det noget, som du sådan kan relatere til? Altså det er der jo nogen, der gør. Men jeg vil ikke sige, at man sådan bliver decideret kendt af at være med i Paradise Hotel. Altså det var jo kun sådan et år eller to, og så har folk glemt, hvem du er. Jeg tror, de fleste de bare sådan gør det for at få en fed oplevelse og sådan noget. Ikke for sådan at blive kendt efterfølgende. Det tror jeg ikke, de fleste de gør med, men selvfølgelig er der nogen, der gør det, men jeg er ikke selv et af tilfældene. Prøv at forklare lidt mere om det der med, hvordan det er at blive genkendt på gaden sådan efterfølgende. Altså, der er rigtig mange, der tror, at vi elsker det der med at blive genkendt på gaden efterfølgende, men de fleste af os hader det faktisk. Altså, det er jo sjovt de første 2 par uger eller sådan noget, men så bliver det lidt træls, for alle tror, at de kender en, men rigtig kender de jo ikke en, fordi man kan jo nemt blive en anden, end man rigtig er på tv. Ja, det fører mig så videre til det næste spørgsmål. Det som I siger i tv, er det rigtigt det I siger, eller redigerer TV3 sådan sammen, som de har lyst til? Altså det som seerne ser, vi siger vi jo rigtigt. Men TV3 kan jo godt tage ud af sammenhæng, eller tage det gode væk. Så derfor kan man nemlig komme til at fremstå som enten en kæmpe idiot, eller man kan også komme til at fremstå som spejlblank, hvilket jeg selv er blevet gjort. Altså jeg følte selv, at jeg sagde nogle kloge ting nogle gange, men det blev ikke vist i tv'et. Man kan også komme til at fremstå som englebørn eller alt muligt andet, men man skal også huske at tænke på, at de skal klippe et 24 timers langt program ned til en halv times langt program. Og det kan jo også være lidt svært, og derfor bliver de også nødt til at tage nogle ting. Og det er jo også, for at gøre det mere spændende for seerne, bliver de nødt til at overdrive det, ellers vil det jo bare køre sig. Hvordan var det sådan at sige til de nærmeste, at du har meldt dig til Paradise Hotel? Altså nu må man jo ikke sige til andre end ens forældre, at man deltager i Paradise Hotel, så det var egentlig fint nok. Jeg troede måske, de havde lidt fordomme med reality-tv og sådan noget, men det havde de egentlig ikke. De syntes bare, at det var fedt, at jeg skulle have en helt fed oplevelse og sådan noget. Så det var egentlig rigtig nemt. Er du blevet sådan en anden person efterfølgende, efter du kom hjem på Paradise Hotel? Altså jeg er jo stadigvæk den samme Cassandra Gold, som jeg var, da jeg tog afsted til Paradise Hotel. Men jeg har bare lært mig selv bedre at kende, og lært nogle andre sider at kende, og lært sådan mere om konsekvenser i livet og sådan noget. Har du nogle gode råd til de seere, som gerne vil stille op til Paradise Hotel selv? Altså jeg synes personligt kun, at man skal tage til Paradise Hotel, hvis man virkelig føler for det, og man har taget konsekvenserne op med, at det er et spil. Det er et spil med mennesker, og det er ikke bare woohoo, fest og farver hele tiden. Det er jo også et spil, og det er også personligt. Det er meget psykisk hårdt nogle gange. Og man skal ikke tage afsted, hvis man er hård, fordi at både søde og rare og onde og dumme og frembrusende og indadvendte mennesker er der, og man bliver altid dømt lige meget hvad. Du bliver dømt uanset hvad.
Og derfor skal man have taget konsekvenserne op, inden man tager afsted, fordi det kan godt være ret psykisk hårdt, og det har ramt nogen psykisk meget hårdt. Mange af seerne har selvfølgelig spurgt om, hvem der vinder Paradise Hotel i 2014. Kan du sige, hvem vinderne er? Altså, jeg må jo ikke rigtig fortælle det, men jeg kan godt lige sige til jer, om I siger det til nogen, ikke? Og vinderen af dette års Paradise Hotel er... Yeah. Og... Yeah. Det lyder spændende, det glæder mig så meget til at se. Så med næste gang, vi skal høre om svineavl i Spanien. Supernova, Supernova. Hvad? Jeg spurgte mig i år. One day screaming my love. Kan ikke det samme. Det er jo mennesker, du er sammen med, og det er jo de samme mennesker i en helt... Så lang tid du er der jo. Ja, selvfølgelig. Filmer du? Hej. Det var godt. Okay, er du klar? Ja, ikke så tæt. Jamen, jeg skal bare lige se, hvor det er bedst. Se, det er ikke så tæt. Det er helt godt lige her. Why don't you lift my body, lift my body? Men det er jo også spil, og det er jo også personlige mennesker, man er sammen. Yo, it's amazing I'm in the space with you. I just can't crack your code. One day you're screaming you love me now. The next day you're so cold. Okay. One day you're here, one day you're there, one day you're here. So fair. 7 from the cup to the one of over. Du kan jo godt det næste kommer, gør det? Holy crap. A 7 from the cup and a holy crap. Fuck you, baby.